Hej alle sammen, og velkommen til den her video på min kanal. Hvad skal vi? Jeg kan fortælle jer, hvad min yndlingsfilm er. En af dem i hvert fald. Hvis I kunne alt. Håber I kan se den. Ja. Vi laver sådan en hurtig intro-video, hvad det er, jeg kan lide. Og hvad jeg spiller. Godt. Jeg har ikke spillet. Og en bog. En bog, den ligger lige her. Jeg har ikke læst den. Jeg kan ikke engang huske, hvor det var, jeg læste den sidst. Men det var rimelig sjovt. Okay. Lad os finde den der side, hvordan man kan se, hvordan man hedder her. Den her. Første tal. Hvad står der? Første tavle står der. Brug det første bogstav i dit fornavn til at finde dit nye fornavn. Okay. Jeg hedder Markus, så lad os finde. Jeg hedder Fiante. Og så hedder jeg B. Fiante Toilet. H short. Fiante Toilet short. Fedt, mand. Ja. Vi kan starte med A. Stinker. N kan vi også tage. Snapper. Eller snippe. Jeg ved ikke, hvad det stod der. Og så H. Farlig. Nej, så det her. Ja. Okay. Ja. Den her, den er faktisk rigtig sjov, synes jeg. Lige tænke den. Ja, den hører han. Au. Hvor er han gul i hovedet? What? Ja, det er sådan cirka alt for denne gang. Vi ses næste gang. Vi ses næste gang.